Velkommen indenfor til en ny omgang Bundesliga-studiet, som jo gudskelov har vores gamle kendinge tilbage efter en lille landskampspause. Og ved min side, min vante kollega, herr Per Marksen. Herr kollega. Ja, vi fik jo overstået to landskampe for tyskernes vedkommende. Kunne de bruge dem til noget? Ja, så fik vi spillede 0-0 mod verdensmesteren på Frankrig. Det var godt, og i anden halvleg der lignede Tyskland sig selv, og var kun en fantompræstation af den franske målmand Areola fra at vinde den kamp. Han var tydeligvis ikke på promille. Nej. som man siger. Som andre franske målmænd har det med. Ja, når man når lidt op i alderen, så kan man jo godt lide et glas rødvin. Eller 10. Eller måske var der kun 5, fordi efter 10 havde han nok glemt, hvor det var, han havde parkeret sin bil. Ja. Og taxaen blev aflyst, og der var overhovedet ingen andre af forældrene. Nå, en helt anden snak. Ja, tyskerne spillede 0-0, spillede i hvert fald den sidste halve time rigtig, rigtig fremragende. Det var en anstændig fodboldkamp. De forsøgte så med en æresrunde ned på Allianz. Det var måske lige at skubbe til et stykke for langt. Men det var fint. Okay. Tyskland ligner sig selv i anden halvleg, spiller 0-0 mod verdensmesterne, Friede Freude Eierkuchen. Og så er der en fuldstændig ligegyldig testkamp mod Peru, som de så lidt heldigt vinder 2-1 på sejrsmål af Nico Schulz. Nico Schulz? Mm-hmm. Fordi det var det store eksperimentarium af spillere, og det er de sædvanlige venskabskampe, som man jo ikke kan tage alvorligt. Ja. Og det var det. Det ændrede ikke en tødel i Tyskland. Dem, der brokker sig over Joachim Löw og landsholdet, etc., de bliver ved med at brokke sig, og dem, der synes, at vi bare skal komme videre, de holder typisk deres kæft. Så gudskelov, vi har Bundesligaen tilbage, og vi genoptager jo sæsonen med den her stilling efter to kampe, Per. Og det gør vi fredag aften. I Dortmund? Ja. Hvor Frankfurt kommer på besøg. Og du siger, at der vil være en aktion? Der vil være en aktion fra Dortmunds side, i hvert fald annonceret i dag, torsdag, hvor Dortmund de lige fjerner sponsornavnet, og så løber de ud med et antiracistisk budskab for dem, der følger med i andre ting, hvad der foregår i Tyskland, ud over fodbold. Så har der været nogle, skal være diplomatiske at kalde det, uheldige episoder over i Chemnitz. Ja. Så, som endda førte en kampaflysning i anden bundesliga med sig. Mm-hmm, fordi der skulle bruges ekstra så mange politistyrker, at de altså ikke havde tid til. Hvad var det for en kamp? Det var Dynamo Dresden, HSV. Der skulle have været politi til stede, men alle de politifolk, der skulle have været ved fodboldkampen, de skulle sendes til Chemnitz for at genskabe ro og orden. Ja. Så ikke helt godt. Så Dortmund, som jo er en klub, der tager deres sådan, sociale ansvar meget. Det er meget på scene der. Ja, det må man sige. De går altså ud med et antiracistisk budskab her fredag aften, nu de møder Frankfurt. 20:30. 7 hjemmesejre i træk til BVB mod Frankfurt. 6 af dem er mindst 2 overskydende mål. Ja, er det det billede, vi ser igen? Ja, men det er en forbehold, at sidst Dortmund spillede en fredagskamp, det var så den mod Hannover, hvor vi også regnede med, at nu bliver der rigtig fest i gaden, og så endte det i 0-0. Ja. Og det kan vi jo ikke rigtig bruge til noget. Nej. Handicap-sejr. Mere end 1 mål, det giver os 2. Eller med mindst 2 overskydende mål, det giver os 2-0-2. Tør vi det? Det tør vi godt at satse på, hvis følgende kan gå op i. Vi skal huske, Jethro Willems, han mangler hos Frankfurt. Ja, han har karantæne hos Frankfurt. Store her. Mm-hmm. Og Dortmund har fundet deres knipser, siger de i hvert fald. Alcacer nede fra hvad hedder det, Barcelona, der var kommet på en lejekontrakt, og som er godt integreret, som Favre siger på holdet allerede. Og så kan Favre jo også lige spille et ekstra kort, hvis han mener at få behov for det. Det er rigtigt. Fordi Jakob Bohn Larsen, han er blevet sin skade kvit, og han er blevet den kvit med maner. Han scorede 4 kasser mod Osnabrück for anden holdet. Og ham skulle Lucien Favre være vældig glad for. Så det kan jo rent faktisk tænkes, at vi får 2 danskere på banen. Ikke jeg tror, at Bohn Larsen starter inden, men han kunne godt komme på græs. Så det kunne godt være. Og den anden dansker? Og at Thomas et eller andet, ham der bliver sammenlignet med Jon Snow fra Game of Thrones. Pæn mand. Over 3,5 mål, også 2,40. Over 3,5. Begge hold var på tavlen i de sidste 5 gange, de mødte hinanden. Over 3,5, eller hvis man er knap så grådig, Asian over 3. Ja. Dortmunds 3 seneste hjemmesejr over Eintracht. 1 tal med begge hold på tavlen. Det kunne være. Og 2,80. Mm-hmm. Det gav jo gevinst i den første hjemmekamp. Okay, vedtaget.
Og så snakkede vi jo sidste gang, vi havde Bundesliga-studie, om hvor hurtigt man kan snakke om en fejlstart. Og vi blev enige om, at vi skal nok strække den til efter 3 runder. Så derfor vil efter den her runde, det du lægger op til nu, det er, at der vil der være officielt fejlstart i Leverkusen. For Leverkusen, de skal en tur til München og møde Bayern. Og det, de havde ikke det, skal vi sige, de havde ikke det helt store held med at spille mod Bayern München i sidste sæson. Historisk har Leverkusen ikke de heldigste oplevelser med FC Bayern. Nej, for i sidste sæson, der hed det 3-1, og så lige toppet i pokalturneringen med... Det har jeg fuldstændig svedt ud. 6-2. Der er det rigtigt. Ja, det var de der to mål. Total blamation. Ja. 3-1 og 6-2 i Bayerns favør i sidste sæson i 3 opgør mellem de her to. Så jeg ved et andet billede dengang. Det er svært at forestille sig, sådan som Leverkusen har spillet i de første 2 runder. Deres forsvar hænger jo ikke sammen. Nej. Og det kan godt være, at Bayern de har også en tendens til sådan at huske lidt bagud, men de er bare Bayern op foran mål. Ja. Og de kommer til at straffe enhver tænkelig fejl fra Leverkusen benhårdt. Asian Handicap -2, 1,92. Bayern over 3 mål? Eller Bayern med mindst 3 mål til 1,70? Det kunne man sagtens forestille sig. Det kunne selvfølgelig godt tænkes, at Leverkusen har trænet forsvaret de sidste par dage. Det er bare... Det kunne godt være. Det er virkelig, virkelig uheldigt for turneringen sammensætning, eller deres kampprogram med jer, det sådan, at de skal til München nu efter... Når de allerede har tabt 2 kampe. Ja. Klar hjemmesejr. Er vi enige om det? Ja. Så skal vi lige runde en kamp, hvor det er 2. Overraskende tophold, der møder hinanden. Wolfsburg og Hertha Berlin. Ja, hvad foregår der her? Ja, begge har vundet de første 2 kampe. Hvad sker der der? Ja, det må guderne vide. Uafgjort i begge opgør i sidste sæson. Jeg kunne snille den i. Ja, det kunne det godt, ikke? Det kunne det nemlig godt. Det kunne det godt. 3-3 blev det, da de mødtes i Wolfsburg. Og altså, Wolfsburg har vundet 2-1 og 3-1, så de har lukket mål ind i deres første 2 kampe. Ja. Til gengæld har Hertha jo holdt 0. Det er meget atypisk. Og jeg kunne egentlig godt forestille mig, at de holdt nullet her, så simpelthen det blev en 0-0'er. At det blev den her pointe. Hertha er, når det stikker dem, stjernegod til at forsvare. Ja, det er de. Fordi det er det, der er Pal Dardais spidskompetence. Ja. Og det er en gammel forsvar mod en gammel angriber på sidelinjen. Ja. Og jeg er stadigvæk ikke overbevist om, at efter Wolfsburg, det er sådan en helt uheld, at de ligger, hvor de gør. Det er Schalke og Leverkusen, de har slået. Ja. Uafgjort TV. Og så den aftenkampen lørdag. Gladbach Schalke 04. Det er jo også et hold, der kan stå med en rigtig fejlstart efter 3 runder. Ja, det er jo huer ikke til Tedesco hos Schalke. Fordi nu talte vi spidskompetencen hos Hertha, at det var forsvaret. Det var jo spidskompetencen hos Schalke i sidste sæson, at de var gode til at forsvare. Det er de så bare glemt i de første par kampe her. Ja, tilsyneladende. Mm. Men der er jo ikke panik endnu. Nej, men altså, det er jo stadig ikke så smart at starte med 3 nederlag. Nej. Og det kunne det jo godt blive, hvis Gladbach spillede som i den første hjemmekamp mod Leverkusen. Ja. Men i sidste sæson, der spillede de 1-1. 1-1 i begge opgør. Det her kunne snille. Og faktisk har deres seneste 4 opgør har set begge hold score i kampe, der sluttede uafgjort. Ja. Så hvis uafgjort er et logisk resultat mellem Wolfsburg og Hertha, så er det i den grad et logisk resultat her, fordi Schalke skal bruge point. Det kan godt være, at der stadigvæk er ro på bagsmængden, og til det skulle komme, at de godt kan holde til endnu og smide nogle point. Men Schalke skal spille Champions League i ugen efter, og at gå ind til Champions League med 3 nederlag i bagagen, er sgu ikke helt heldigt. Nej, det går alligevel lidt ondt. Ja. De er jo uden Konobianka og Nastasic, der begge to har karantæne. Mm-hmm. Så det vil nok blive en moderat defensiv opstilling. En 5-4-1 kommer Tedesco til at stille op i. Han finder sin indre italiener frem og siger, at vi skal bortføre som minimum 1 point her. Altså, så 1-1 i begge opgør i sidste sæson, og Gladbach åbnet med 2 kampe, der begge to havde præcis 2 mål. Ja. Under 2,5? Under 2,5. Eller begge hold scorer til 1,66. Eller krydset til 3,40, hvis man er så fræk. Alle tre diverse kombinationsmuligheder, den rigtig forsigtige tager Asian under 2. Det var ordene herfra Bundesliga-studiet i den her omgang. Husk, at du kan se alle kampene fra Bundesliga live på streaming på Unibets hjemmeside. Ja. Dog uden os til at kommentere endnu. Og det skal I jo over. Og så er vi selvfølgelig tilbage i næste uge med vores vanlige gennemgang af 3. runde i Bundesliga. Og så husk jo også
vores betting podcast, Spillefuglene, som man finder på SoundCloud eller på iTunes. Kan I have en god weekend.